Værsgo. Ude i rummet, så skal man jo flyve op i rummet, og så skal man have vand med og noget at spise med, og det vand man bruger, det genbruger man igen. Og hvis man nu kommer på månen, så kan man gå af rumstationen, og så kan man tage den her bil og køre på månen, og så se hvad der er på månen. Og man skal bruge specielt tøj på månen. Man skal have en rummaske og rumtøj. Eller kan man ikke trække vejret, når man skal udenfor. Og hvis man skal op igennem rummet, så op igennem atmosfæren, skal man køre rundt om jorden, indtil man kommer op. Kredsløb. Og kredsløb det samme tilbage igen. Og hvis man nu drikker noget, så det man har drukket i dag, drikker man også i morgen. For man genbruger det, man har drukket, ligesom vand og kaffe og sådan noget. Okay, og nitroen, den har jo masser af brændstof, så den får for en tank, og derfor kan den komme igennem luften. Men når den kommer længere op i luften, så smider den nogle dele af, og derfor er det lettere for den. Og så har vi også bygget sådan en cappuccino-maskine, hvis man har løbet tør, og man ikke kan finde ud af at genbruge det. Og så er der en kop, så kan man dreje den rundt og alt sådan noget.